4, op i luften, drenge og piger. 5, 6, 7, 8, pyjamas, hættene, de kan nå det. Sådan er springer man så sejt som katdreng. Katdreng springer super vildt. Med sin super fart er han altid klar. Alle hopper op i luften nu. 1, 2, 3, 4, op i luften, drenge og piger. 5, 6, 7, 8, pyjamas, hættene, de kan nå det. Sådan er træner man ligesom Uline. Flyver gennem luften som en vind. Spred dine vinger nu, alle vinder nu. Og Romeo han siger alt er godt. Sådan er træner man så sejt som Gekko. Gekko fanger meget tit en bus. Han løfter tunge ting og smider dem omkring. Og danser så den vilde dans for os. 1, 2, 3, 4, op i luften, drenge og piger. 5, 6, 7, 8, pyjamas helte, de kan nå det. Lad os prøve sammen. Prøve sammen. Og selvom det går galt, og alt siger stop, så er det op igen og ind til tops. Kom så, pyjamas held, for vi kan klare det samme. Hvis der er et bjerg, der er lidt for stejl. Hvis der er en mur, der er lidt for høj. Hvis vi ser skurke, der er fulde af krudt. Et skud til, så er den sag slut. Gekko har superkraft. Uline er fuld af bar. Med Superkatfart er den kat den hurtigste i byen. Supergecko muskler, de kan ofte redde dagen. Og Line, hun har bare det super vilde syn. Med kræfter som dem, så klarer de altid bare sagen. Lad os klare det sammen. Når de kæmper sammen, når de stråler sammen, råber de hurra i kor. Det er tid til at være helt. Når de kæmper sammen, så vil der altid være en plan. Stoler på hinanden, vi hjemmes helte redder dagen. Se pyjamasheltene på Disney Junior.